kommer så fucking mange. Kom så, tyk så. Vi skal til hjemkundskab nu. Mega spændt på den soufflé, der er der. Den er faldet sammen, eller om den er... Hold din kæft også, mand. Kusine og jeg er nede i landet. For mange år siden, så spiste vi nogle af de her runde chokolader, der kom ud af en ged. Spiste vi sådan en hver. Åh, oh, hold nu kæft også, mand. Det er lidt dårligt. Bare rolig også, mand. Vi siger bare, det var dig. Osman, han er så fattig, at hans familie blev smidt ud af fattiggården, fordi de ikke kunne betale husleje. Hold din kæft, Osman. Vi vil gerne købe nogle stoffer. Og det er ham, der betaler. Hold din kæft også, mand.